Det er en rimelig stor historie. Han gav mig 10 seeds, og jeg har 1 seed til overs. Fedt. Tak til ham. Men også ikke tak til ham. For at abuse. Eller at... ja. Hello, han har gjort sådan, at jeg ikke har nogen commands. Har han? Ja, jeg har slet ikke nogen commands, jeg kan bruge. Jeg kan ikke jail folk. Det er ham, der har gjort det. What the f... Altså, ham. Undskyld, jeg sagde det, men jeg blev nødt til det, fordi abuse... Ikke fedt. Ikke fedt. Jeg er lige her. Shit. Hvor skal det ikke fint for os selv? Ja, jeg ser... Og det, jeg synes, det er hovedknuser, der har gjort sådan, at han er så vild herinde, så hovedknuser... Oh my god, han giver mig B-vagtgear! Man fejler et eller andet, det er B-knuser, der giver ham. Og så siger han ses. Hvorfor kalder han egentlig B-knuser, det er hovedknuser? Se spawn. What the fuck? Prøv lige at se, hvad han gav mig. Jeg kan ikke se noget. Nej, han gav mig fuld undtaget arrows. Han gav mig ikke nogen arrows. Se, Saskia, kan du ikke bare stoppe med at optage og så sende jo, det til os? Jo, det har jeg tænkt mig at gøre nu. Okay. Jeg skal lige hurtigt ned og se, hvis kan jeg tage det. Så, ja, YouTube. Eller YouTube, jeg ved ikke rigtigt, om den her den kommer til at blive uploadet til YouTube. Det gør den nok ikke. Så, husk Oscar, det er hovedknuser, der har gjort, som han er så overbygget. Ja. Så det var det. Jeg håber, jeg kan beholde det her gear. Fordi det er ikke, det er ham, der har givet mig det. Så jeg har ikke gjort noget forkert her. Så ja. Vi ses, og jeg håber virkelig, virkelig, virkelig meget, du banner ham. Så ja, Rasmus. Det var den video.